Hjertelig velkommen til aftens webinar her i 3P.dk. Her i Danmarks Mentale Sundhedsuge holder vi webinar hver eneste aften for at sætte fokus på mental sundhed fra et 3P-perspektiv. 3P-perspektivet, eller de tre principper, som vi jo kalder det på dansk, er et nyt psykologisk paradigme, som spreder sig verden over i de her år og har hjulpet rigtig mange mennesker til at forstå, hvordan vi skaber vores menneskelige eller vores oplevelse af at leve og skabe vores oplevelse af det, som vi oplever. Altså en forståelse af vores menneskelige mentale design. I 3P.dk ønsker vi at invitere alle interesserede ind i den her samtale om det nye perspektiv på mental sundhed, og derfor er det, vi i den her uge laver webinar hver eneste aften. I morgen, onsdag den 12. oktober, så er det Trine Hørmand, der holder webinar om hjælperens sundhed og sundhedsprofessionelle og pårørende. På torsdag, der er det Miriam Vestergaard og Trine Hørmand, som holder webinar om betydningen af at blive set som menneske frem for sygdom. Men i aften, tirsdag den 11. oktober, holder Dorte, som præsenterer sig selv lige om lidt, og jeg, som hedder Lotte, webinar om at vende tilbage til mentalt overskud. Det skal vi nok sige lidt mere om. Men hjertelig velkommen, og vi taler sådan i en halv times tid, eller hvad der nu passer med det, der kommer, og så vil der være tid til spørgsmål bagefter. Men Dorte, vil du ikke lige præsentere dig selv til at starte med? Det vil jeg gerne. Jeg hedder Dorte, og jeg har været med også ligesom Lotte helt tilbage fra dengang 3P.dk blev dannet. Jeg har levet lidt i skyggerne, fordi jeg valgte at blive hjemme og passe mine søde børn. Og så har jeg siden 2016 delt principperne med klienter og virksomheder. Tak, Dorte. Jeg hedder Lotte Lykkegaard Laursen og arbejder også professionelt med principperne og arbejder i øvrigt i et strategihus, hvor vi arbejder med velfærdsudvikling. Ja, min historie til at møde principperne kan I læse i med Louise's og Mette Brinks bog, Dit selvhelbredende sind. Det gætter jeg på, at der er mange af jer, der allerede har læst. Men det tror jeg, det var det, jeg lige vil sige i min introduktion. Temaet i dag er jo at vende tilbage til mentalt overskud, og det peger jo på det her med, at vi kan komme fra det en gang imellem. Og det kan jo måske lyde sådan en lille smule selvmodsigende i forhold til noget af det, vi tit taler om, når vi taler om, om de tre principper og vores mentale design. Men noget af det, som vi gerne vil pege på i aften, det er jo det her med, at vi nogle gange kommer til at have en oplevelse af, at vi ikke har den. Altså det mentale overskud eller det mentale overblik. At det sådan ligesom er forsvundet fra os. Forhåbentlig tit bare for en stund. Men nogle gange kan vi også i længere perioder have den her menneskelige oplevelse af, at vi ligesom har mistet vores mentale overskud. Det vil vi gerne pege på, hvad er det for nogle mekanismer, som tit er på spil for mange af os mennesker. Der er jo nogen, der heldigvis ikke oplever det så tit, men rigtig mange af os oplever det fra tid til anden. Hvordan kommer vi godt i gang, Dorte? Jeg synes, du er godt på vej. Jeg tænkte også på den her naturlighed i det, altså at den her livskraft, der lever os, jeg kan også godt lide at kalde den naturens kraft, for jeg synes jo, det er den, jeg ser, lever alt det andet omkring os også. Og vi kan jo kigge ud i naturen nu og se, at der er en masse, der visner og falder til jorden, og faktisk går i forrådnelse. Og i en smuk proces ender med at give ny næring til alt det fine, der skal spire frem til foråret. Og sådan tænker jeg også lidt, det er i vores sind, at nogle gange så er der noget, der skal slippe, noget, der skal ryddes ud i, noget, der skal rådne, og give næring til noget nyt. Og jeg synes, det er der også noget smukt over. Og det har i hvert fald for mig betydet, at jeg ikke længere... Og jeg kunne ikke lide det førhen, når jeg røg ind i sådan en periode, hvor tankerne var lidt tunge, og det hele så lidt svært ud, og jeg følte mig lidt overvældet det hele, og puha. Og nu oplever jeg bare en helt anden selvomsorg omkring det, at jeg ved bare, at okay, det hører også med. Altså sådan er livet, det er sådan her, eller en cirkulær ting. Altså det er ikke, livet er ikke stationært. Vi er ikke et sted helt heldigvis. Og det der med på den måde at se det på en anden måde, har også bare gjort, at
jeg har ikke travlt med at komme ud af det, ikke fordi jeg har lyst til at blive hængende, men jeg ved jo bare, at det er en naturlig proces. Og jeg har lagt mærke til, at efter jeg har set det, så hænger jeg der ikke så lang tid. Men det generer mig ikke, når jeg hænger der. Også nogle gange, så har jeg sådan den der sådan billede af livet, der er en strøm, der strømmer. Og jeg ved, at når jeg er ude af strømmen, så skal jeg altid bare læne mig tilbage og flyde. Så kommer jeg ind i livets strøm igen. Og når jeg er, når tankerne er der tunge, så tænker jeg, okay, jeg ved det godt, men jeg kan ikke gøre det lige nu. Og så er jeg fred med det. Fordi jeg ved, at lige pludselig, når jeg har hængt her længe nok i de her tanker, så husker jeg igen, hvordan jeg kan flyde ovenpå. Og jeg faldt faktisk lige over et meget smukt Mary Oliver-del, eller citat, som jeg godt kan lide, og tænkte, jeg vil læse højt, eller oversætte det til dansk i oplæsningen her, men hun skriver, åh hjerte, jeg ville ikke dingle dig ned ind til de sørgelige steder, hvis ikke der også var ting der at forestille sig. Og jeg tænker, det er det der med, at det er en del af vores proces som mennesker, det hører med. Og for nogle år siden på konferencen i London, og der havde jeg ikke set det her endnu, så der klingede det slet ikke sandt for mig. Det er jo den anden side af det. Altså, det klinger jo først sandt for os, når vi hører det for os selv. Men jeg hørte Mary Gleason fortælle, at hun havde haft en snak med Linda Pransky, fordi hun bare havde nogle tunge tanker, og livet så puha, overvandet dumt ud, og så havde Linda bare kigget på hende og sådan næsten klappet her. Elsker du ikke bare, når du har det sådan? Jeg elsker, når jeg har det sådan, fordi så ved jeg, at jeg snart får en ny indsigt. Så ved jeg, der er noget nyt på vej. Og det er, jeg synes bare, der, når man først ser det, så er der faktisk noget utroligt smukt i det også. Som hjælper en til hurtigt at komme tilbage til overskud, fordi man ikke bliver bange for det. Jeg tror, det er det, der sker. Vi bliver bange for det, så bliver det hurtigt sådan en tanke, eller okay, nej, jeg har ikke lyst til at have det sådan her, nej, hvad kan jeg gøre for ikke at have det sådan mere, nej, men det har været en lille repensiv, hvor jeg skal ikke få det sådan her, og det kan blive en rigtig tung lavkage til sidst. Men i det øjeblik, man bare kan stoppe med at sige, puha, og jeg har godt nok nogle tunge tanker lige nu. Punktum. Så falder ekstra, altså så falder det ekstra tunge væk. Så har man bare tunge tanker, og det er også okay lige nu. Og det her, det kommer altså fra en, jeg er faktisk klinisk diagnosticeret med tilbagevendende depressioner, før jeg mødte principperne, kan jeg skynde mig at sige. Så jeg sidder ikke og siger det som en, der aldrig har oplevet, at livet gør ondt, eller det er svært og tungt at sidde dernede. Men jeg kan genkende også i starten af principperne, at jeg blev bange, når jeg fik tunge tanker, fordi nej, skal jeg nu til at have en depression igen? Nej. Og så kunne jeg sagtens hænge ud der en måned eller to, selvom jeg havde lært om principperne. Hvis jeg skal tage lidt over det her fra Dorte, tusind tak for nogle fine billeder. Så vi to jo også har snakket om nogle gange herinde for de sidste par uger, så er det bestemt ikke sådan for mig, at jeg ikke også jævnligt bliver fanget af noget, som egentlig tager mig væk fra min klarhed og mit overskud. Ikke? Hvor at tit for mig handler det noget om temperament. Altså, jeg vil gerne have noget mere flow igennem til et eller andet, eller gerne have en indsigt om noget, eller hvad vej skal det her projekt, eller et eller andet, hvor at det skal sådan gå op for mig igen og igen, at hey Lotte, nu presser du på for livet, eller jeg fortalte Dorte det her billede af, at jeg forestiller mig sådan lidt nogle gange, at tidevandet sådan ligesom kommer og trækker op på stranden, og jeg står med sådan en moppe og prøver at få vandet væk igen, tilbage ud i havet, det er ikke, men det der, det naturlige flow er jo, at tidevandet vil komme for en stund, og så trækker det sig ud igen helt, altså, og vi kan ikke gøre noget, altså så kan vi bygge store dæmninger og alt muligt, men mig som lille Lotte, jeg kan ikke, altså der er nogle større kræfter, der er i gang med at gøre lige præcis det, livet skal. Og nogle gange bliver jeg simpelthen fanget i, at jeg tror, jeg hopper på den, altså jeg hopper på, at mit lille intellekt kan regne noget ud, som er meget større end mig. Og jeg nævnte også lige for Dorte det her med, at vi har sådan en kæmpe blodbø ude i haven, herude bagved. Og så stod jeg i dag, og bare sådan lige en stund, og bare lige kigget op i den her kæmpe, kæmpe krone, med de her helt altså blodrøde, vinrøde blade, som nu bliver gule og orange. Og som bare, den er kæmpe, gigantisk stor. Og de daler bare sådan ned, og det er jo tidligt. Altså, det var ikke sådan, selvom man jo godt kan se på kalenderen, det er efterår og så videre, så havde jeg ikke sådan krop, altså jeg havde fået en kropslig
oplevelse af det. Og de her blade, der bare sådan dalede lige så stille ned. Og det er sådan, at jeg står og kigger op på naturen, og bare føler mig som en del af det. Og det der med at se, jamen træet, det sørger ikke over, at naturen går sin gang, og det mister sine blade, og noget går i forrødelse, for noget nyt kan opstå. Og træet virker ikke til, jeg kunne i hvert fald ikke hverken høre eller se, at det bekymrede sig om, vil jeg se blade igen til næste forår. Altså det er bare en del af den her del at være træ, eller være natur, eller være menneske, at der er de her forskellige sæsoner, kalder man det måske, i forhold til at være træ, men også for os andre, at det her med vores mentale overskud, det går op og ned, altså ligesom vores hjerte slår i en rytme, og vi trækker vejret i en særlig rytme, så der er også noget omkring vores tanker, og nogle gange så går det mere op og ned, og andre gange gør det ikke, men det er jo ikke sådan, vi bare altid husker på, hvad vi er, som jo er skabelse, eller universel energi, eller lyset, eller hvad vi nu kalder det, kærligheden, eller hvad det er. Og selvom vi ser det dybt nogle gange, jeg føler mig enormt forbundet med den her natur, og det her træ, som jeg står og kigger på, at være en del af det, og bliver ydmyg for mig selv, så er det altså ikke ensbetydende med, at man ikke hopper på den. Jeg hopper tit på den, at jeg tror, at mit intellekt kan regne nogle ting ud for mig, som jo altså et rum, jeg slet ikke skal ind i, men som jeg bare har lyst til. For jeg har jo min fri vilje. Det er jo det, vi har som mennesker, og det er jo vidunderligt i vores mentale setup, at vi har den her evne til at kunne regne noget ud med vores fantasi, og koblet med vores erindring om noget, der gik sådan og sådan. Og den her kreative evne, vi har til at prøve at forudse, hvordan noget kunne være, eller glæde sig til noget, som man måske kunne være med til at skabe, og så videre. Og det der med, at vi nogle gange så tager fejl af, at det her med, at nogle dage, så kommer der nogle indsigter så stærkt til en, så man kan se, det er det her, der er ved at ske, altså det er det her, jeg skal skubbe på med, eller det er den her vej, jeg skal gå. Og andre gange, så prøver vores intellekt at hjælpe os til at prøve at regne den ud, og så sige, måske på den ene side, Lotte, så sådan, og på den anden side, sådan og sådan. Og. Men det kommer med en forskellig følelse, men nogle gange hopper jeg på den, og så overhører jeg følelsen, eller når jeg er lidt meget med mit hoved, så er det som om, at det at kunne regne vejen ud, ligesom bliver mere, måske fordi mit intellekt, det sludrer så meget, det bliver mere overdøvende, end den her lidt mere sådan rolige stemme, der siger, hey Lotte, lad tidevandet komme op, og så skal det nok trække sig ud igen, så ved du. Lige da vi skulle holde webinaret her, snakkede Dorte og jeg om, hvordan skal strategien være for webinaret? Og det vi blev enige om, det var at altså, tage det med den inspiration, der kommer, altså tage det med de friske tanker, der kommer, mens vi sidder her. Og der fik jeg lige da vi skulle gå til at gå på, Så fik jeg lige tanken om lige at læse en lille smule op af en af de bøger, som vi har skrevet sammen, også nogle af jer, som er med i dag. Så det vil jeg høre, om det er okay, at jeg bare lige læser en lille smule om, som lige kom, jeg lige kom i tanke om, for jeg havde jo gjort nogle tanker omkring det her allerede, da jeg lige mødte principperne. Så det tillader jeg mig lige at gøre, så kan vi tale lidt videre ud fra det bagefter. Men det starter med det her lille Sydney Banks citat, som hedder, "You are either in your love or in your thinking." Altså det her med, at vi er den mentale overskud, eller vi er skabelsen, eller vi er den kreative, universelle energi, medmindre vi er i vores tænkning. Og vi er det jo altid, men vores oplevelse bliver væsentligt forskellig, om vi er i tænkningen, som kan minde rigtig meget om, eller vi bare er med livet. Så jeg læser bare lige et brudstykke, og det er fra den første Livet har der bog, den blå af den her. Og det jeg er optaget af på det her tidspunkt, det er jo en del år tilbage, 4-5 år tilbage, men det er det her med, altså hvad er det egentlig vi er? Det er det jeg sådan er optaget af, og I får lige et lille brudstykke her af noget af det, som jeg ser på det tidspunkt. Men jeg når til det her en overskrift, som hedder, "Hvis jeg ikke er mine tanker, hvem er jeg så egentlig?" Mit første møde med de tre principper var i 2013.
det var også et møde med mig selv. Et glædeligt gensyn med den del af mig selv bag mine personlige tanker, hvor der altid er klarhed, hvor jeg er fuldt til stede i livet, og hvor livet føles let, ubesværligt og kærligt. Men hvad jeg ikke vidste på daværende tidspunkt var, at denne indsigt ikke blot var den første, der slap igennem i min massive tankevirksomhed og ind i min bevidsthed. Der var meget mere for mig at se. Og nu hvor jeg havde givet slip og givet mit mentale system en pause, blev der masser af plads til friske tanker og indsigter. Den næste store indsigt udsprang af spørgsmålet. Hvis jeg ikke er mine tanker, hvem er jeg så egentlig? Spørgsmålet om, hvem vi er noget, jeg gennem mit psykologistudie har beskæftiget mig rigtig meget med fra alle mulige videnskabsteoretiske vinkler. Intellektuelt havde jeg fundet mig til ro med, at vi, eller vores ego, eller jeg, fra et videnskabeligt synspunkt, blot er et produkt af vores tanker. At egoet er en konstant selvrefererende stemme, der skaber et indtryk af et solidt, stabilt og naturligt eksisterende jeg. At vi, vores ego eller jeg, i virkeligheden blot er flygtige tanker og overbevisninger om os selv, altså vores selvbillede af os selv, der skabes via vores tanker gennem, og så skriver jeg lidt omkring hormoner og hvad der sker i hjernen og sådan noget, det skal jeg befri jer for at have i den her sammenhæng. Men med indsigten om, at jeg ikke er mine tanker, blev jeg nysgerrig på, hvad er jeg så? Det føles som om, jeg var på bar bund, og i hvert fald så længe, at jeg prøvede at tænke mig frem til svaret. For jeg søgte svaret i forkerte steder. Jeg var tilbage i tankerne, i intellektet. Jeg så efter det, der adskiller os fra hinanden. Det, der gjorde mig til mig og dig til dig. Men fandt blot mere intellektuel dødvægt. Lige til jeg så, at jeg aldrig ville kunne finde svaret i formernes verden. Jeg var nødt til at se bag tankernes form af dig og mig, for at få et glimt af, hvad vi i virkeligheden kommer af. Det vi er, og det vi kommer med. Det vi er fuldstændig forbundet i og til. Den formløse, universelle energi bag alt liv. Født med vores menneskelige natur, der gør, at vi fra tid til anden farer vild i vores personlige tanker, og igen glemmer, hvad vi i virkeligheden er. For vi er et, men kan tænke os i alle retninger. I min hverdagstænkning, altså i formernes verden, havde verden set ud til at bestå af dig og mig og alle andre. Det var det, jeg var blevet fortalt gennem min opvækst, og som var blevet bekræftet gennem min uddannelse. Men nu forstod jeg, at vi er meget mere, end vi kan tænke os til i formernes verden. Vi er det formløse, den formløse universelle energi bag alt levende. På samme tid er vi dig og mig i formernes verden, og i det formløse er vi som bølgen, der både er en unik form og samtidig uløseligt forbundet med hele havet. Vi er både vores egen tankevirksomhed ved om os selv, altså det, vi tænker om os selv, som bølgen i formernes verden, og alt det, vi er lige bag ved vores personlige tanker. En formløs energi bag det hele. Et rent udtryk for livsenergi, altså havet i formernes verden. Potentialet for at være hvad som helst. Jeg så, at adskiltheden mellem du og jeg er en illusion, at vi både er bølgen og havet, ikke unikke selver. For når alle historierne om os selv, tankerne om os selv, falder til ro, er vi blot det fælles. En livsklog ven har formuleret det sådan her. Hensides tanker findes der et alt inkluderende fællesskab. Der er vi et. Christian Frederik Olsen. Så når der er stille sø, når vi ikke skaber tankeillusioner om, hvad der er dig og mig, er vi alle havet, forbundet til ren livskraft, ren bevidsthed, ren kærlighed, fuldstændig upersonligt. Så er vi tilbage i det fælles.
Men i mange øjeblikke af vores liv føles det anderledes. Noget af det vilde for mig er, når jeg glemmer. Det er sjovt, men jeg får tit de samme indsigter. Det er også de samme indsigter, jeg glemmer igen og igen. Og så får jeg lov til at se dem på ny. Og så har jeg hoppet på den igen. Men noget interessant er, at når jeg hopper på den nogle gange, så tror jeg, at tænke mere på det hjælper. Er det ikke paradokst? Så tror jeg, at mere tænkning kan løse et overtænkningsproblem. Det er sådan naturens practical joke, tror jeg. Ja, kuldet ligger i stillheden. Vil du prøve at sige lidt om, Dorte, måske noget, når du møder mennesker som jeg, som hopper på den, og som glemmer det på en stund. Hvordan kan vi så hjælpe hinanden? Hvad har du set hjælpsomt, når vi hopper på den? Jeg synes, det er så hjælpsomt, når vi møder hinanden som mennesker. Og når vi møder hinanden, vidende, hvor menneskeligt det er, og at der slet ikke er noget galt med det. Der er ikke noget at fordømme sig selv eller andre over ved at. Det er så naturligt, som det overhovedet kan være, at livet går i den cyklus. Og når vi kan møde hinanden med kærlighed, og så er det bare så skønt. Også når vi er der, er det også dejligt at blive mødt med kærlighed. Mm. Og selv hvis vi ikke kan se den. Jeg har i øjeblikket en gammel veninde, som der er i gang med kræftforløb, og hun har jo nogle dage i øjeblikket, hvor det er svært at huske på. Mm. Selvom, som hun siger, jeg kan snart, livet har der uden ad. Men hun gør det, for eksempel, så skriver hun til mig, og kan du holde lys og håb for mig i dag? Mm. Og jeg synes, det er sådan en smuk måde at sætte ord på det, der sker. Mm. Vi kan holde lyset og håbet for hinanden, når vi ikke selv kan se det. Yeah. Og det er den bedste måde at hjælpe på, tror jeg. Yeah. Og når vi er der med lyset og håbet og kærligheden, og lytter både til den ord for os, men også lytter til det, der kommer frisk til os, så kan vi være hjælpsomme. Mm. Og nogle gange er det hjælpsomme bare at sidde i stillheden sammen. Man kan jo aldrig vide, det er jo også det smukke ved 3D. Der er jo ikke nogen one size fits all, eller nogen standard, fordi hvert nu er jo et nyt nu. Livet udvikler sig hele tiden på samme måde som naturen hele tiden. Altså jeg tænker også bare, når man kigger, vi er jo alle sammen en del af hele verden og hele universet. Det er jo ikke stationært. Det udvikler sig hele tiden. Så for mig giver det bare så god mening, at vi ikke altid kan bruge gårdsdagens svar eller give hinanden. Det vil være så rart med sådan en universel form, når du får sørgelige tanker, vi skal, så skal du bare gøre sådan der. Så er alt godt igen, men svaret ligger i, når vi lytter. Fordi livskraften, det er jo igen det, at vi er bygget til at trives. Mm. Livskraften vil naturligt skubbe os den vej. Mm. Og nogle gange går det lidt langsomt, fordi vi jo netop er mennesker. Og vi, som du siger, Lotte, vi falder i med begge ben. Og det ligger så lige for, at vi har veltrænet vores. Det er sådan en veltrænet muskel, vores intellekt. Den er lynhurtig til at tage over. Tænk, det fikser jeg for dig. Det behøver du slet ikke. Du vil regne med mig. Det skal jeg nok tage mig af. Men gaven er jo, at med det vi ved, så lige pludselig opdager vi det igen. Hov, ej, søde intellekt, du er ved at prøve at fikse noget for mig igen, som slet ikke ligger på mine skuldre. Yeah. Det er faktisk ikke job at fikse. Yeah. Jeg kan bare sætte mig med min kop kaffe, og
være lidt selv, eller hvad det nu lige træner. Nogle dage trækker det måske at gå en tur, nogle dage trækker det. Træner. Så det er igen det der med, ingen one size. Mm. Gør det, du mærker. Og vær kærlig ved dig selv, eller den, der sidder over for dig, hvis det er en anden. Men ligesom mig selv, for jeg tror faktisk, vi nogle gange er bedre til at møde andre, der har det svært end os selv, når vi har det svært. Mm. Jeg tror, at det er Bill Platte, der plejer at sige, ikke? Altså, be grateful for your highs, and be graceful about your lows. Mm. Altså, ja. Så vær omsorgsfuld over for dig selv, når du har det. Og ved, at det er naturligt, og det går over sig selv. Du har ikke påkaldt dig det, og det er ikke dit job at fikse det. Nej, jeg synes, det er så fint. Det der, altså det der med, at vi har jo tit lyst til at fikse. Ja. Altså også andre, ikke? Eller også vores børn, eller gode venner, eller familie. Altså, man kan se, de lider. Ja. Og nogle gange føler vi os kaldet til at hjælpe med gamle altså teknikker, eller gamle vaner. Og der er, altså, børn er bare så kloge. Altså, de viser tit sådan nogle fine, altså, hvor de ikke komplicerer det. Altså, hvor de bare altså, har sådan en, ja, ligesom os andre, sådan en naturlig livskraft, eller dyb viden omkring, altså, hvad der i virkeligheden er på spil. Jeg havde en af mine børn, havde en udfordrende dag for et par uger siden, og hun kom med tung sind, og jeg kunne se, hun var ked af det, og så siger jeg, du ved godt, du bare kan snakke med mig om det, hvis du har lyst til det, ikke? Og så siger hun, jo, men jeg tror egentlig bare, at jeg skal gå en tur og ryste af. Og det var så fint, det her med, at det var ikke, der var ikke brug for at blive talt mere om det, der var ikke brug for, altså det var ikke den rette vej, for hende. Det var ikke den måde, det skulle fordufte, eller det var ikke det, der var behov for. Der var bare behov for, at hun sådan lige fik at det gik igennem, at det passerede i hende. Og ikke behov for, at vi skulle tale noget større, eller skulle tale noget frem, eller der var altså, at mor kunne ikke komme og tage det fra hende. Det var bare noget, der var for en stund, og så forsvandt det igen. Jeg har også en anden, et af mine andre børn, som man kan bare se, hvordan hans krop bevæger sig anderledes, når han kan mærke, at nogen er ked af det, eller nogen er stresset, eller i deres tænkning. Blandt andet, hvis jeg sådan har for meget om hovedet, eller i hovedet, eller et eller andet, så kommer han tit hen, bare sådan lige at stå ved siden af, bare sådan lige at røre mig på skulderen. Og tit har jeg ikke lagt mærke til, at der er et eller andet, der foregår, eller jeg støjer vildt meget mentalt for de andre eller noget. Men det der med, at han bare lige er, og er i min nærhed, det for mig er det enormt lindrende. Og det er jo ikke noget, jeg tror ikke, han tænker over det. Det er bare sådan, at han ved, at her kan han sprede sin ro. Hvor er det dejligt, at man ikke altid skal tale om det. Altså at forstørre det, eller at sige, ej, jeg er virkelig ked af, jeg har bare lige, eller hvad man nu, et eller andet, for man er jo udfordret i forvejen, man ved det jo godt. Men det der med, at der er rigtig meget, altså det her, det behøver ikke have noget som helst med ordene at gøre. Og vi... Men også det her, at vi kan kigge på vores kære, ikke? Og vi ved, at det samme gælder for dem som for os. Mm. Mm. Der er ikke noget galt med dem. De kan ikke gå i stykker af. Det er jo den anden ting. De kan ikke gå i stykker af at være ked af det. Mm. Og det er lige så naturligt for dem, som det er for os. Og det går over igen. Mm. Og det er helt naturligt. Og når jeg er ude i organisationer og hjælper dem med noget af det her, så ved jeg, at nogle gange føler jeg mig kaldet ind på den problematik, de har. Altså det svære, de oplever at stå i. Og når jeg ligesom kan mærke, at jeg hopper med på præmissen der også, som jeg jo også nogle gange gør, så det der med, når jeg kan mærke presset, altså det der med, at jeg bliver en del af udfordringen, fordi jeg jo går til det, som om der er noget udfordring, så ved jeg, hov, nu er jeg et sted, jeg ikke kan hjælpe dem. Hvis jeg hopper med på præmissen om, at problemet er problemet,
så kan jeg jo ikke hjælpe dem til at kunne se, at det ikke er problemet, der er problemet, men det er vores tænkning om problemet. Altså, det er den måde, det er vores bevidsthed omkring det, det er vores superkræfter, altså det, at vi har princippet tanker, vi har princippet bevidsthed, vi har princippet livskraft. Det er der, jeg kan hjælpe dem. Og når jeg hjælper dem der, det er jo lidt ligesom, når nogen er kommet væk fra dem selv, kommet i deres tænkning for længe, og oplever, at de måske mister noget af essensen, eller de mister kontakten til dem selv, eller de mister deres overskud, eller hvad vi nu ellers kalder det. Altså så nogle gange så går jeg med på deres sorg, eller går med på det skamfulde, eller det nu er. Og det der med at se, at jeg kan først reelt hjælpe dem, når jeg peger dem tilbage på deres viden om, hvem de er, eller hvad de er blevet fanget i for en stund. Det er der, det hjælpsomme er. Og ikke, at jeg er inde og prøver at hjælpe dem med at fikse det, de oplever at stå i. Og nogle gange, når det er nye historier, så hjælper det bare, at vi ved det. Fordi bare det, vi ikke går med i dialogen, så skifter tankerne igen. Jeg har sådan en sød historie med min søde 8-årige, som nogle gange har nogle perioder, hvor han bare ikke gider op i skole. Og når han stopper morgenen, så først siger han, at jeg gider ikke i skoledag. Og det sjove for mig er, at han har jo nogle storebrødre, som er opdraget inden jeg mødte principperne. Øj, hvor ville jeg have pillet i sådan en sætning. Åh, hvorfor vil du ikke i skole, lille skat? Hvad er der nogen, der har noget med nogen? Er der noget med nogen? Er der laver noget i skole, du ikke kan lide? Er der noget? Så kunne jeg måske gå videre i en anden tirade om, det er meget vigtigt, man passer sin skole. Det skal man sørge, man skal i skole hver dag. Og man kan ikke bare blive hjemme. Hvis nu du kommer godt i skole, så er det, hvad vi kan tage at finde en kaos bagerne fri. Altså, man kommer. Og jeg kan jo godt få øje på, at nu sådan helt uskyldig det, man gør, er jo bare at holde dem fast i tanken. Ja. Og det er sjovt, jeg kan se nu, for det gør jeg jo ikke nu. Nu gør jeg ingenting. Nu står vi op, og så kan han gå og sige, at 10 minutter siden ikke er i skole, og vi laver morgenmad, spiser morgenmad, og snakker om, at vi skal ind i madpakken, og pakker tasker, og ren magi, når vi skal ud døren, så vil han gerne ud døren. Fordi hans tanker er jo noget at skifte 1000 gange, siden han, nej ikke, der ligesom var en velmenende mor, der prøvede at finde ud af, hvorfor han havde den tanke, der bare lå hans eget system. Kører den igennem, jamen så. Og den anden side, det er jo også, at jeg hviler over sin tryghed af, at hvis der for alvor var noget, jeg skulle reagere på, så ville både han og jeg jo vide det. For det ved vi jo, når vi lytter indad. Så ved vi også godt helt fra den rolige, klare stemme, hov, du skal vist lige have fat i en lærer og høre, om der foregår noget. Ikke? Eller hvad det nu er, du ved. Men det kommer jo til os så klart og roligt, så vi slet ikke er i tvivl om, at det her ikke bare er nogle tanker eller noget. Der er et eller andet, jeg skal. Og den sikkerhed kan man jo have også for sig selv, når man har nogle tunge tanker. Fordi så er det jo også tit, man synes, der er noget galt med alt muligt i verden, der skal fikses, for man kan få det bedre. Og der gælder bare lidt det samme på den. Man behøver ikke være bange. Altså, når man læner sig tilbage og siger, okay, jeg ved, jeg nok skal flytte op igen. Man behøver ikke være bange for, at man så misser at gøre noget ved noget, der skulle gøres noget ved. For når man flyder i strømmen igen, så kan man tydeligt mærke, hvis der var noget, der skulle ændres. Hvis det var et job, der ikke mere var det rigtige for en, eller noget i ens hverdag, eller hvad det nu måtte være. Yeah. Og det er jo den anden smukke ting ved det, når man lidt overgiver sig til livet, det er, at man synker ikke af det, man flyder faktisk bare endnu mere magisk. For livet skal nok fortælle os fra roen og klarheden, hvis vi skal gøre noget. Og vores intellekt behøver ikke hjælp, selvom det så gerne vil. Nej. Dorte, skal vi se, om der er nogle spørgsmål? Jeg skal det. Jeg har måttet rykke på iPad, så jeg ikke tør for strøm, så det er dig, der skal. Jeg kan ikke chatte nok, uden at skal. Jeg kan lige sådan. Ja, men foran kameraet. Yes. Og så unpinder jeg os lige, så man kan se alt. Og så nu vil vi høre jer. Der er nogle af jer, som har nogle perspektiver på noget af det, vi har talt om her, eller har nogle
andre erfaringer med det her med at vende tilbage til over mentalt overskud, eller nogen, der har noget spørgsmål, eller noget, I gerne vil have, vi prøver at tale i retningen af, så er I velkommen til bare at unmute jer selv og tage ordet. Altså, jeg kunne måske godt tænke mig lige at fortælle noget, som dukker op i mig, når jeg hører tale, fordi jeg har gået sådan en rigtig lang tid og været meget, meget træt, og ikke rigtig kunne finde ud af, hvorfor jeg var så træt. Og efter mange måneder listede jeg så ned til lægen i sidste uge og sagde, jeg tror altså gerne, at jeg vil have, at vi kigger på, om jeg har nogle coronasenfølger, fordi at jeg bliver mere og mere træt, og jeg kan mærke, at min hukommelse bliver dårlig, mine kognitive funktioner bliver ramt, og sådan nogle ting der. Og ja, så lavede jeg en aftale om, at det skulle hun indstille mig til, men jeg har gået nogle dage og været sådan ekstra træt, og i dag har jeg faktisk været hjemme fra arbejde, fordi at jeg også havde noget med min mave og sådan nogle ting, der jeg begyndte bare at tænke, at jeg var rigtig, rigtig, jeg var nok rigtig, rigtig syg, og nu måtte vi snart finde ud af noget, og mit hoved blev vældig, vældig tungt, og jeg tænkte, nej, og det er altså også, altså du er virkelig skidt. Og i dag, mens jeg var hjemme, så satte jeg mig ned på min sofa med en kop varm te, og så kiggede jeg lige nyhederne, eller så et eller andet på fjernsynet, og lige pludselig, så, da jeg havde slukket for det efter 10 minutter eller kvarter eller sådan noget der, så var jeg bare helt let i hovedet, og så tænkte jeg, Gud, hvad var det lige, der skete der? Mine tanker blev flyttet fra det der med, at jeg vidste nok var ved at være vældig, vældig syg, til noget andet. Okay, kunne jeg så sige til mig selv. Så er det altså dine tanker, der gør, at du er vældig tung i hovedet, og du bliver endnu mere træt, end du måske i virkeligheden er. Og når I så siger det der nu her, i forhold til, at man godt i længere tid faktisk kan være et eller andet sted, som, hvor tingene kan føles sådan lidt tungt, men man behøver ikke at være bange, fordi at man skal nok komme tilbage til det lyse og det lette igen, så giver det bare rigtig meget mening. Ja. Tusind tak for at dele det. Ja. Må jeg komme med sådan et lille eksempel omkring det her med at være syg og samtidig jo også kende til principperne. Og det her med, at livskraften jo vil guide os. Og der havde jeg også en periode for en del år siden, hvor at jeg blev sådan fysisk syg og var meget træt, og jeg kom faktisk på en kræftpakke, fordi der var selvfølgelig nogle undersøgelser, som pegede på noget meget alvorligt. Og jeg havde bare fornemmelsen af, at det var ikke så alvorligt. Jeg kunne mærke, at jeg var udmattet. Og jeg kunne mærke, at der helt klart var noget, der føltes anderledes, end det plejede. Men det føltes ikke så alvorligt, som de så ud. Og det kan selvfølgelig også være noget med, at man kender principperne, det kan jeg ikke sige. Men de finder så ud af, at jeg har cøliaki, altså glutenallergi, og de kan faktisk tage alt det medicin, jeg har fået nogle år fra mig, bare hvis jeg lever uden at spise gluten. Og det var bare fuldstændig vidunderligt at finde ud af, wow mand, det var overhovedet ikke alvorligt, det var bare sådan en lille ting, og jeg vil bare lade være at spise brød og pasta og sådan nogle ting. Så kan jeg bare leve helt almindeligt, og det, så fik jeg bare sådan en periode med masser af energi og sådan noget. Hey, det var bare så godt. Og så fik jeg sådan en indsigt en dag om, at jeg skulle begynde at løbe. Og det er sådan, at jeg har været sådan en hjerne på pind. Jeg har sådan i hvert fald betragtet mig selv gennem rigtig mange år, også da jeg læste og sådan noget. Altså, at min krop, det var bare noget, der hjalp mig til at holde mit hoved højt. Altså, ellers så var der ikke, at min krop er fuldstændig ubrugt. Der er ikke noget, der har været udsat for nogle udfordringer, fysiske udfordringer. Og så fik jeg den der idé om, at jeg skulle begynde at løbe. Og det var bare sådan helt
helt skørt. Altså tænker bare, what? Altså nu har jeg lige været, min krop har været belastet af alt det her, og sådan noget. Og så tænker jeg lige pludselig, så skal du til at være, har du fået en 40-års krise og alt muligt. Det er egentlig jeg af mig selv. Og så, men jeg holdt fast, og jeg trænede op til et halvmaraton. Det lyder sådan helt underligt. Og det, sådan jeg tænkte om mig selv engang med det. Men det føltes bare helt rigtigt at gøre det. Og så går jeg til sådan nogle kontroller efter, at for min krop har været sådan lidt belastet af det her, jeg har haft udsat den for, fordi jeg har spist en forkert diæt og sådan. Og så efter et halvt år eller sådan, så tror jeg, så siger den her overlæge, som jeg går ved, så siger han så til mig, at fordi at jeg er blevet diagnostiseret så sent i livet, er der nogle følgeudfordringer og så videre. Og jeg bliver undersøgt, og de finder så ud af, at jeg har sådan mine knogler er udfordret. Jeg har sådan nedsat knogletæthed, og det er sådan lige på kanten til knogleskørhed. Og så siger han så, og det, men det gode ved det er, at det faktisk altså det er en lille bitte kalkpille, du skal spise, og så skal du bare løbe. Og det var sådan, what? Hvor er det skørt, at det der med, at da der ligesom kom lidt mere ro på kroppen, og alt det, som den havde bulleret, og den havde kaldt på mig, på alle mulige måder at sige, hey Lotte, du lever ikke sundt, der er noget, der er udfordrende, og jeg bare overhørte det, fordi min krop, den kunne tale, den kunne bare gøre, altså, jeg lyttede til det, der kom heroppe, ikke? Og den der forskel til ligesom at lytte med det hele, altså lytte til det hele, gjorde, at jeg kunne mærke, at jeg skulle bruge min krop på en anden måde, ikke? Og så da den her gode doktor så siger, at om det ville være en udfordring for mig at løbe, og jeg skal blive alt muligt med pres og tryk, jeg skal også gå til noget crossfit og sådan noget. Og så var det bare sådan, hey, I know. Altså, at det var det, der skulle til, ikke? Og sådan en sådan helt anden måde at lytte til visdom på. Altså også lytte altså på et niveau dybere til, hvad er det, den peger på. Og det her med, at jeg behøver ikke at regne det ud, det der med, lige pludselig, hvorfor vil du begynde at løbe, Lotte? Er du så lige pludselig sådan en, altså så begynder intellektet på alt muligt, som bare snakker om nogle fordomme, og sådan er du jo ikke, og så skal du lige pludselig løbe, altså rundt og se sund ud, og så skal du, altså, hvor man bare helt, undskyld, nu siger jeg lige et banord, luk nu røven. Altså, lad mig nu bare løbe. Jeg kan mærke, det er det rigtige for mig. Altså, jeg kan mærke, at det er på spil. Og det der med at så at være, altså, så var der jo sådan, nå okay, så måtte jeg forholde mig til, at nå, knogleskørhed, nå okay, hvad gjorde det så ved mit liv? Og sådan men det var ikke tungt. Altså, det var noget omkring mit helbred. Jeg håber, det giver mening. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad du hedder. Men det her med, at jeg kunne sagtens være i noget, der før ville have været meget tungt og bekymrende. På en måde, hvor jeg kan mærke, nå, men det min krop har brug for, når nu den har de her vilkår, det her er stadig sundt. Og det har været en væsentlig anden sådan sygdomsoplevelse. Det her med at vide, at jeg selvfølgelig er dygtige folk omkring en, guider en. Men der er også, altså vi har hele den naturlige, eller den universelle kraft af vores krop vil guide os til, hvordan kan vi vende tilbage, som Dorte også sagde før. Altså, hvordan vender vi tilbage til overskud? Altså, hvad har kroppen brug for at trives bedre? Hvad har vi brug for at med det, der nu er givet, altså med de vilkår, vi nu er givet, hvordan kan vi få det bedste ud af det? Og det er sjovt, du siger det, fordi I de her uger, hvor jeg så har haft det sådan, så da jeg først ligesom tog beslutningen, nu går du ned til lægen, og nu beder du om, at vi sætter det gang i noget, så havde jeg det rigtigt, altså det var ligesom, det stod bare klart og tydeligt, at det var det rigtige at gøre. Mm. Og samtidig med, så har jeg bare druknet det i at google alverdens sygdomme og alverdens ting, hvor træthed er et symptom, ikke også? Og så bliver jeg bare sådan helt, åh nej, ikke også? Men, og indimellem, så kigger den der lille visdom lige op og siger, hey, du er gået den vej, og det er den rigtige vej. Ja.
Og forhåbentlig en gang imellem, eller altså hos mig i hvert fald, det håber jeg også, den kan for dig, så popper den op en gang imellem og siger, hey, selvom det her er alvorligt, skulle vi så ikke lige holde en fest? Altså skulle vi ikke lige... Altså lige, og det er der, hvor at jo, så er vi en krop for et stykke tid. Yes. Men vi er også alt muligt andet. Ja. Altså, og det... det er fandme ikke kedeligt. Altså, men vi får jo den fulde oplevelse, ikke? Også det der med, når vi hopper på togvognen på, hold nu kæft, der er mange sygdomme. Altså, hvor et af symptomerne er træthed og sindssygt mand, og det bliver værre og værre. Ikke? Og så er det som om, at intellektet, det kommer sådan, det bliver sådan to dele, ikke? Og så prøver de at overgå hinanden. Åh, ja, det kan også være det her. Åh, ja, men det kan være også det her, altså. Og hvis du, altså, så bliver det tænkning på tænkning på tænkning, ikke? Og det, i hvert fald, jeg håber ikke, det er sådan for jer, men nogle gange, så bliver det sådan en overdrivelseskonkurrence, og det bliver bare sådan, til sidst, så det gav jeg bare, oh my god, så kunne jeg ikke sidde og holde den her fest med mig selv, som jeg åbenbart er i gang med, hvis jeg var så super syg af noget. Og jeg så, nå okay, skulle vi, hvad skal børnene have i madpakkerne? Altså det næste, ikke? Altså, og i virkeligheden starter det hele jo meget uskyldigt sådan et helt andet sted, men det samme sted om, det næsten altid starter med, at vi har en anden oplevelse end vi har lyst til at have. Ja. Ja. Vi vil bare gerne have det. Og vi vil bare tit have klarhed, ikke? Vi savner bare så meget at have klar. Hvad skal jeg så gøre? Og så, ja, så har man et par sygdomme osv. Og man bliver sgu da også ældre, og skrovet knirker lidt og alt sådan noget. Ikke? Men det er jo ikke, det er ikke en udfordring. Altså det er jo det her med, at vi vil gerne have det på en anden måde, ikke? Og så vil man gerne lige finde ud af, hvordan det overlader sig. Så puster man til dem, og så putter man, og så vil man gerne have klarhed over, hvad skal jeg så gøre osv. osv. Og det er bare det der med, hey, bare sæt den i ro. Og så ved vi, hvad vi skal gøre. Og så får vi en fest med det. Det nu er. Ja, præcis. Pernille, du har også løftet hånden. Og jeg skal lige unmute. Jeg prøver lige at se, om jeg kan unmute dig. Det kunne jeg. Ja. Ja. Nej, jeg tænker på det der, du siger med, at du pludselig kunne mærke, at du skulle løbe. Mm. Det er nemlig en ting, hvor jeg, når jeg sådan har hørt om de her principper i så mange år efterhånden, hvor der ikke er nogen, der taler ret meget om kroppen. Det er alt sammen tanker. Mm-hmm. Tanker med og uden tanker. Men kroppen er der ikke rigtig nogen, der snakker om. Og kroppen er jo mildest talt meget, meget vigtig. Og når du lige sidder og fortæller det, at du pludselig kunne mærke, at du kunne løbe, så kan jeg kun sige, at det er jo rigtig ærgerligt, at hverken du eller jeg kunne få min mand til at flytte sig ud af stolen. Og han ikke foregik op i hovedet. Og det kan kroppen altså ikke klare. Det går bare. Nej. Men der er en anden ting, som jeg har, mærket meget her i det sidste år, eller det er faktisk kommet her de sidste par måneder, det er, at jeg pludselig kan mærke, når tankerne kører den gale vej, så kan jeg mærke det på kroppen, så kan jeg mærke det på energien, at den pludselig kører ned, og når jeg så tænker, hovsa, kammerat, og så pludselig så kan jeg mærke, at den går op igen, så kan jeg mærke, hvad det er, de tanker gør ved kroppen. Yeah. Og det synes jeg faktisk er, yes man, jeg synes faktisk, det er sjovt. Altså. Yeah. Det er vidunderligt. Det er et vidunderligt system. Ja, fordi mit hovedemne har hele vejen igennem det her været, at tankerne kan jo være så hurtige, og det er de jo hos mange af os, det er fuldstændig reflekser, så vi når ikke at registrere, hvad det er for nogle tanker, der giver de dårlige oplevelser. Og derfor kan det være svært at hoppe den anden vej. Ja. Ja. Pludselig kan jeg mærke det nu, og det er jo rigtig skideskægt, altså. Men det er jo så klogt, det her med, at det kommer med en følelse, tankerne, ikke? Så ja. Selvom vi faktisk ikke når at fange, hvad var det, jeg lige tænkte der, så kan man i hvert fald fange jer på afveje. Ja. Altså, jeg trænger til en pause for det her, jeg har gang i, selvom at det jo er uskyldigt. Ja. Altså der er jo ikke noget, det er jo ikke sådan, at vores intellekt tænker, nu skal hun ned med nakken overhovedet. Det er jo, intellektet prøver bare at hjælpe os i det øjeblik, vi er, fra øjeblik til øjeblik, på bedst mulig vis. Og nogle gange, så tager vi bare fejl. Altså, så er det noget, altså, så er det ikke det, vi har brug for. Altså, det er ofte, jeg må sige til mit intellekt, tak for det gode råd, men jeg tror, jeg springer over. Altså, jeg er faktisk på vej til en ny fest. Ja. Altså, og det er jo så genialt, at de tanker kommer med de følelser, ikke? Så følelserne kan guide os. Ja. Fantastisk. Det er fantastisk at opleve
at man fanger tankerne, og så kan mærke energien vende, når man tænker, jamen det er jo nyttesløst, altså det er jo ligegyldigt. Ja. Det, jeg synes bare, det er rigtig skideskægt. Jamen, det var bare lige det, jeg ville sige. Og lige det der med det der løb der. Tak. Godt gør det. Tak, Pernille. Tak, Pernille. Det er så sjovt, du siger det, Pernille, fordi jeg har også, det skal ikke være nogen hemmelighed, at jeg har været jetlag de sidste 5-6 dage her, efter jeg kom hjem fra Canada. Og jeg har nemlig også, ligesom du siger, Pernille, at man mærker det bare i maven, ikke? Og jeg har haft masser af trætte tanker, fordi jeg har været jetlag. Men det har været koden hver gang, ikke? Den der sådan, lidt ondt i maven, og nogle, ja. Og så ved man godt, okay, der behøver jeg ikke lytte til de tanker der. Det er bare træthed. Tusind tak. Jeg kan se, Henriette, du har også lige hånden oppe. Ja. Jeg kender dig lige. Hej, jeg vil godt bare lige fortælle kort, at jeg kan mærke, at jeg kan være med svære eller udfordrende ting på en helt anden måde, end jeg har været før, end jeg mødte principperne. Og særligt, der har været en periode, hvor der har været sket nogle lidt voldsomme ting. Også min datter har været på roadtrip i USA med en veninde, og faldt om på et tidspunkt, og blev kørt med ambulance til et hospital i San Francisco, og blev undersøgt, og ringede så først til mig dagen efter, fordi hun selv følte, at hun blev nødt til lige at skal sige, at min datter er 22, og hun følte, at hun ligesom blev nødt til lige at holde lidt sammen på sig selv, og være med alle de undersøgelser, hun skulle til. Men da jeg talte med hende dagen efter, og hun havde været til alle mulige EKG og CT-scanner og alt muligt, så kunne jeg bare bevare roen og være der for hende, selvom hun var i USA, og altså, jeg havde ikke brug for at lade mit intellekt ligesom køre derud af sådan bekymringstanker. Jeg kunne godt være der for hende, og jeg kunne mærke, at det var det rigtige at gøre der. Og så kom hun hjem, og så er der efterfølgende kommet en masse regninger, som jeg så inden jeg mødte principperne, ville have gået fuldstændig panik over. Og det gjorde jeg også lige korte sekvenser over. Det kommer sådan dyre hospitalsregninger og regninger fra ambulancefirmaet og alt muligt. Det kom sådan drypvis. Og også sådan nogle trusselsbreve og sådan noget fra inkassatorfirma og alt muligt. Men jeg har jo bare været i kontakt med mit forsikringsselskab og har kunnet snakke med nogle voksne der, og de har bare sådan kunne berolige mig, og jeg er bare fuldstændig i tillid til, jamen det løser de, og det løser sig, og jamen det skal nok gå i orden, selvom jeg har læst nogle af de der lidt vasse formuleringer for de der regnskabsfirmaer, der sender sådan nogle ud. Men jeg kunne bevare min ro, også, og hun. Så nogle uger efter hun kom hjem fra USA, så var hun desværre ude i Fields, da der var det skyderi der, hun var på arbejdet. Og hun og kollegaerne kunne være utrolig klarsynet i den måde, de sådan kunne hjælpe mennesker ud fra deres butik, og også finde ud af, hvordan kommer vi bedst ud. Og hun ringede sig til mig, efter det var sket, og jeg anede slet ikke noget om det. Hvor hun bare sagde, at der har været skyret ud i Fields, og jeg er kommet ud, og først blev jeg selvfølgelig rigtig forskrækket, og jeg skal ud og hente dig, hvor er du henne? Men efterfølgende, hvor der også har været så mange opfordringer til, at man skulle søge psykologhjælp eller noget andet, både via hendes arbejdsgiver eller forsikring eller andet, der havde min datter det bare sådan, at hun havde egentlig følt, hun havde talt nok både med mig og med sine nære kollegaer, der var der, og med sine nære veninder, og hvor jeg bare vidste, at hun var hel. Og hun havde heldigvis ikke set noget, hun havde hørt skud, men hun havde ikke set noget, og hun havde ikke været der, hvor det var, hvor det sådan udspillede sig. Men det var ikke til at vide. Men jeg vidste bare, at hun var hel, og jeg vidste, at jeg kunne sige til hende, og kigge hende i øjnene og sige, prøv at høre, skal vi to ikke aftale, hvis du får det skidt, så skal du snakke med nogen, men jeg ved, at du er okay. Mm. Og jeg ved, at den forskrækkelse og det, den forfærdelige situation, du har stået i, det slipper. Men bare det der med, at jeg ikke pressede hende til, nu skal du gå til psykolog. Eller noget. Jeg vidste bare, du er helt okay, og hvis du har brug for det, så rækker du lige hånden op, for det så hjælper jeg dig. Yeah. Så det der med at kunne være med ting på en helt anden måde, end jeg kunne være før, for jeg synes, og også det der med, jamen, vi ved jo, der kommer nogle ting i livet, som kan være udfordrende eller svære, men jeg har oplevet, at nogle gange selvfølgelig
reagerer jeg, men andre gange, så er jeg fuldstændig rolig. Og det er helt nyt. Så ja. Det er fantastisk. Tak fordi du deler med en rigtig god eksempler. Og det er jo det her med, som du siger, nogle gange så, altså, så føles det som om, at vi skal gøre alt muligt, ikke? Og andre gange, så er det bare i ro. Ja. Og det er jo det, som jeg også, altså, efter jeg har mødt principperne, nogle gange, så tror man jo, at målet bliver ro altid. Altså, når man altså, kender til principperne. Og ja, mange af os, altså, vi vil ikke opleve ro altid. Altså, de fleste af os vil opleve, altså, hvordan livet gør alt muligt. Nogle gange kan vi bare opleve at være i noget af det, der virker lige så alvorligt som det herovre. Men her tager vi det bare med ro og en tillid til livet. Ja. Og andre gange, så hopper vi lige på den for en stund. Ikke? Og jeg tænker, at det som der i hvert fald for mig har været en virkelig skøn indsigt, efter jeg har mødt principperne, det er, at det behøver ikke være i ro altid. Altså det behøver ikke være happy days. Mm. Men jeg har fået det meget bedre med de dage, hvor jeg går i panik, eller altså, hvor det bare er, åh nej, nu mistede jeg det igen. Eller altså bare sådan, åh, det er okay. Altså fordi, som også blev sagt tidligere, det her med, altså, uværet går over helt af sig selv. Og jeg behøver ikke at gøre noget for det, og det er en kæmpe stor forskel i hvert fald for mig. Altså, det mentale overskud, det er det, vi er. Og så nogle gange er vi i vores tænkning omkring alt muligt andet. Og det er okay. Det er sådan, set op det være. Jeg har også opdaget, at roen hænger ikke sammen med glæden. Kan sagtens være bange og have roen med under. Kan sagtens være ked af det og have roen. Altså. Ja. Godt. Rigtig fint. Jeg kan bare lige nævne en lille... Hvor er der? Ja. En lille kort ting, fordi jeg så talte med min datter efterfølgende om det der med at så komme tilbage på arbejdet, efter alt det, der nu har været sket derude med skyderi. Og selvfølgelig var hun, hun havde lidt hjertebanken, da hun skulle ud igen, og det var sådan lige puha. Men da hun så kom hjem, så sagde hun noget, der var så smukt. Jeg blev så helt rørt over det. Hun sagde, mor, det var så godt at komme derud, for jeg fandt jo ud af, at det var ikke Fils, der var farlig, det var ham, der var farlig. Ja, og jeg var bare sådan, ja, det er så rigtigt set. Ja. Ja, men de er så kloge. Ja, de er. Mennesker. Ja, det, altså, mine børn har været de største lærermestre i forhold til 3P overhovedet. Altså, de har de der, de har bare den der visdom, som bliver så tydelig, når de peger på det. Ikke det der med, når man kigger i de rolige øjne, eller man kigger i det der spillopper, der er på spil. Det er... Ja, for mig er det en god vej tilbage, når jeg selv har været i min tænkning for længe. Det der med at kigge i andre levende øjne, og se, at det er det, vi er, det lys, der kommer ud gennem den kærlighed og det liv, der er, det er det, vi er. Det hjælper i hvert fald mig tilbage til roen. Ofte, når jeg lige er taget afsted med et tanketog, der lige kører et par vilde ture i karusellen. Dorte, klokken den er blevet 21. Vi skal til at runde af for vores lille webinar omkring at komme tilbage til overskud. Er der nogle ting, som du har på hjerte her allersidst? Kærlighed. Altid kærlighed. Skal vi så ikke sende alle de skønne mennesker, som var med her til aften, afsted med det? Tak fordi I ville være sammen med os. Sådan en... Ja, hvem tæller? Er det tirsdag i dag? Ja, det tror jeg, det er. Sådan en skøn tirsdag efter os aften her. Tusind tak, og jeg vil huske på, at der igen er webinar i morgen og igen på torsdag. Og I er hjertelig velkommen. Det er samme link, som vi har brugt i dag. Tusind tak til alle jer, og rigtig god aften. Selv tak. Tak for jer. Selv tak. Tak for jer. Hej. Tak. Selv tak.